Det er ikke hemmeligt, hvad jeg laver der. Jeg har faktisk sendt klokken 1 om natten og stop. Så spis det der færdigt, og så sendt. Så du bare får slukket videoen, ikke bliver for langt. Nej, nu har så mange her på 3.000 ekstra. Fra om 14 dage. Men det er ikke penge, jeg har i hånden. Det er penge, der ryger ind på min kassebit. Og det gør, at min gæld kan ryge hurtigt ned. Det er jo sådan nærmest, det er jo 100 kroner ekstra hver måned. Så de der to kasker, de falder med cirka 100 kroner om måned samlet. Så lægger jeg så YouTube-video, sådan en sjov farming-simulator-youtuber. Med sådan en sjov dame-amerikansk stemme. Så er vi at sige, den anden dag, han har 140. Han har sin farming, simpelthen han har 260.000. We're gonna go through and we're going to fill in the ground. Han har sådan en sjov stemme. Når vi ser den anden, han har 143 subscriber. Han er så englænder. Han har sådan meget meget rolig stemme for. Så det er altså ikke fordi at man begynder at lave farming simulator video, at man lige får 100.000 subscriber, så det sker nok ikke. Fordi så sidder der så flere tusind andre, der laver farming simulator. Jo engang 100 subscriber. Nej, det sidder sikkert også på Twitch. Så sidder der 10.000 viser streamer Counter-Strike og Minecraft og Fortnite, og så er der kun få 100 af dem, som har mange subscriber. Selvom det er det samme, vi sidder og laver det, men så er nogen, der kun så 100, og nogen har så flere 100.000. Men det er sådan set det samme, de sidder og laver. Min YouTube-kanal bliver aldrig nogensinde bare om et spil eller sådan mærkeligt noget. Der kommer en ny Flight Simulator 2024 med slutningen næste år. Det er jo helt vildt, ja. Så, og lad os lige få en tår vand. Men dem er der også. Der er også mange YouTube-kanaler kun med det der Microsoft Flight Simulator. Der er så YouTuber, der sidder
med sådan en hvid skjorte, slips og leger pilot. Så er ikke nogen, der sidder i sådan noget kædedragt, sådan noget landmandstøj, sådan noget og brug kædedragt og gummistøj. Men en trille på. Hvad jeg skulle få fat i sådan noget. Sådan en gammel trillebør og landbrugsredskaber. Og så med en skovl og en spade. Sådan en skuffejern. Skuffejern og hakkejern, det er sådan en mini-plov for. Og hakkejern, det er sådan en, man hakker hård jord til jordsblød. Skuffejern, det er sådan en, man hakker til sådan en lidt blad for. Eller det er omvendt. Jeg tror ikke, det hedder skuffejern, det hedder måske et skuffejern. Og skub til sådan en mini-plov. Det må vi kigge på en dag. Men nu vil jeg i seng. Yes. Jeg vil hoppe i seng igen. Og væk ud på. Så vil jeg kigge på ham, den sover lidt.